Hvis man skal tage den lange historie meget kort, så var det jo noget jam band med danseorkestret og Beatles og Gasolin. Ja, lige præcis. Og så blev det noget, så faldt det fra hinanden, og så var det ligesom at mødes på det nye. Ja, det var sådan ligesom, man kom ud af gymnasiet, ikke? Altså man startede med, ligesom man godt har set hinanden lidt på kryds og tværs og spillet lidt sammen og alt muligt, ikke? Og så lige pludselig, så kommer man ud af gymnasiet, og så er man ligesom, man er jo klar til at overtage hele verden, ikke? Og man ved bare alles. Altså, man ved godt, hvad verden har ligesom i vente, så man tænker bare, nu starter det her bane, og nu skal vi bare overtage hele verden. Ja, det var jo egentlig noget med at stå i en skibscontainer, altså, ja, og så svede derudaf, og det var blevet indrettet til det lokale med forstærker, der skulle være maxed out for, at den spiller. Ja, det var alt for dårlig grej. Alt for drengerøvet musik på alt for dårlig grej, ikke? Altså, ja, det må man sige. Ja, det var også cool nok jo, altså. Det er ikke det. Men altså, når jeg tænker tilbage på det, så tænker jeg lidt, at det var det, der var hovedideen dengang. Det var jo at kigge på de gamle drenge og så sige, hvem skrev ligesom de fede riff. Altså, det var kun riff. Der var ikke så meget, riffs. Der var ikke skide meget, altså hvad skal man sige, lyrisk indhold i det, vel? Nej, det var at finde riffet, få revet den der spade midt over, ikke? Jo, lige præcis. Og så få kørt det ud af i undertrøjer og stramme bukser, ikke? Ja, for når riffet var godt, så var alting godt, ikke? Så kunne man altid sige, okay, vi er nok nødt til at lave et eller andet vers på et eller andet tidspunkt. Passer det med riffet? Nej, okay. Jeg tror, vi dropper den her sang, eller så kører vi bare en solo, ikke? Altså. Jeg kan huske, hvad fanden var det? Der var et nummer, Revenant. Det var Revenant, ja. Og det var faktisk, men det var et nummer, der var skrevet. Det var bare riffet, og så vokalen var fuldstændig statisk. Ja, altså, der var ikke noget, der hed sådan små hooklines eller noget, som at det var flad hele vejen igennem, så man bare kunne få lov til at høre den der skrevet der, som faktisk var pisse sammen og kedeligt. Ja, jamen det var 8 minutter, og så alle sange var 8 minutter, eller derovre, ikke? Og så skulle de gerne være optaget med en mikrofon, du ved, hængende for loftet eller noget, og man synes bare, det var det fedeste. Der var en, altså der kan man snakke indspillingsteknik. Der var en, vi lavede, hvor vi hang mikrofonen, vi tapede mikrofonen op i loftet af den der container. Og så kunne man ligesom høre hele rummet, man kunne ikke rigtig høre min vokal, så vi tog en monitor og lagde på gulvet ned. Ja, sådan vi spillede op af. Så det var kun vokalen, man kunne høre, ikke? Jamen det var noget æstetik, ikke? Altså, det handlede jo om, at det var sådan... Det var true. Det var sådan, det handlede om, at det skulle faktisk være mere true, end det nødvendigvis skulle være godt, ikke? Og så sådan, men så lige pludselig, så bliver man jo ældre. Sådan helt klassisk, man bliver ældre. Ja. Man får så den mængde knups, men det slag over næsen, ikke, hvor man tænker, jeg er klar til at, altså nu har vi spillet på et lokalspilsted i Køge, ikke, men næste gang, så må det simpelthen bare være Vega, altså, det er lidt, ja, så rammer virkeligheden. Det skulle, altså, jeg tror, i forbindelse med, at man blev ældre, skulle den forfines, ikke? Jo. Det er ligesom at gå fra Kinder Surprise til Ferrero Rocher. Ja, lige præcis. Det skulle lige have nogle nedad i, lige forfines i kanten, og der skulle være noget indhold i, ikke? Det er næsten det samme, ikke? Jo. Den eneste forhold, det er faktisk bare mere creme. Ja, men det er det, og det må man sige, der kommer mere creme udenpå. Ja, ja, og creme indeni også, ikke? Jeg føler mig mere cremet end nogen selv før. Ja, det er det også. Ja. Men altså, jeg tror, selve transformationen har nok været for det der med, der var det der dogme der. Man skulle spille noget rock, og den skulle hyle i ørerne, og det skulle være, altså beskidt. Ja, lige præcis beskidt. Og ulækkert, ikke? Men så lige pludselig, så tror jeg, at vi er blevet fanget i det dogme, der hed, det skal være noget ordentligt smadret. Så alle de der sådan lækre ting, de cremede synthesizer, det var fint. Det måtte man ikke. Nej, det var fint. Og så lige pludselig, da vi lavede debutalbummet som Silk, så måtte vi godt lidt. Jamen, det kom ind sådan lidt langsomt, ikke? Altså så, nu smider vi lige en lille 80 cent den her. Ja. Og nu kommer lige den her dur akkord her, ikke? Jamen, det var meget det der med sådan, at vi havde det dogme der. Altså, hvor det bare ligesom, det skulle bare være true. Og det måtte gerne gå ud over kvaliteten, ikke? Altså, så længe det bare var true. Så handlede det bare om, altså kvaliteten, det led på det, fordi at man kan godt mærke, at vi alle sammen gerne vil videre, og vi vil gerne ligesom bare give slip. Og så er der jo en god kammerat, som hedder Jacob Winter, som lige pludselig bare siger, prøv lige at kigge jer selv i spejlet, ligesom bare lige, og hvad er det egentlig, I vil her? Altså, hvor er det hen med de sange der? Fordi alle de sange, der var skrevet til det album, jamen, de var jo nok tiltænkt faktisk at skulle den retning ud af, men vi ville aldrig nogensinde ligesom give dem lov til at slippe derudad. Nej. Og så det kom jo også ligesom alt det der visuelle og alle de der ting, som vi ligesom prøver ligesom at rive det hele op med roden, ikke? Og så skifte fra Disruption til Silk.
Altså, det var den overgang, der var sådan, det var meget sådan småt i småt. Ja. Så det var sådan, man tillod lige nogle ting. Vi smider lige den der anden vokal, den der. Mm. Eller, så kunne det være lidt fedt med bare noget lidt blomster her, ikke? Skulle vi ikke også ændre navnet, og så skal det være til noget med QA, som ja, altså, der bliver det ikke mere café au lait på en eller anden måde. Nej, café au lait. Men altså, men det synes jeg er fedt, og jeg synes, det er fedt, at den der overgang skulle egentlig føles lige at give noget frihed, fordi det gik ud for, eller lige pludselig gik det op for os, vi ikke bare de der stoltrådsdrenge. Ja, ja, stoltrådsdrenge. Stoltrådsdrenge. Det er på rulle og meget tynde. Eller, ja, okay. Ja, det var vi. Ja, hårde. Men ja, knækket, når man prøver så mange gange og sådan noget. Ja, ja. Men det var bare sådan, at man lige pludselig, nu var det ikke for fyr at lytte til for eksempel Tame Impala eller et eller andet, så var det ikke sådan noget, man gjorde, du ved, i nattens mulm og mørke, og gemte sig og lyttede til ting, som ikke var altså smadret, eller ikke ligesom, man tog godt tage dem op i øveren og sige, det, ja, ja, det er faktisk ret fedt, det her. Der er altså et tydeligt eksempel, som jeg synes ligesom rent i forhold til musikken, hvad der var et af de tydeligste eksempler på den her overgang, det var, at i Desiree Sun, i det gamle band, der var Julius Moon. Det var fyre år, og ja, det var dødssynd at snakke om altså positivt om Julius Moon, ikke? Jo. Og lige så snart vi ændrede navn til Silk, lige så snart vi begyndte lige at løsne op for de grænser der, skal jeg huske masser af jer, vi kigger på hinanden og sådan, okay, men nu må man godt sige det. Sådan lidt som om vi erkendte et eller andet hemmeligt for hinanden, og så bare, altså jeg kan faktisk ret godt lide Julius Moon. Jeg synes faktisk, Julius Moon er ret fedt. Ej, synes du også det? Det synes jeg også. Ja. Så måtte vi godt bruge det. Ja, nu er der ikke noget, der er fy længere. Og så måtte jeg ikke have mit profilbillede her, fuck Julius Moon, ikke? Altså, det var fordi, man skulle være så edgy, ikke? Man skulle være edgy og stadig true. Det skulle være true, jo. Det er sådan ligesom hele den der, det var sådan hiphop uden at egentlig være hiphop, ikke? Det var hiphop med stramme bukser. Den blegeste hiphop. Den blegeste hiphop i byen, det er mælkechokolade. Det er Ferrero Rocher hiphop, altså. Ja. Blond edition. Ja, det er præcis Le Blond. Ja. Ja. Men det vil jeg skyde på, at rejsen, hvorpå vi har været. Ja. Og nu bevæger vi os endnu længere ud af, for nu må vi gerne ligesom... Men nu bliver det endnu vildere. Nu bliver det endnu vildere, nu bliver der endnu mere blive blob og alt muligt. Og det er også super fint og sådan noget. Det handler jo bare om, at man ligesom giver slip på, hvad man ligesom selv synes er... Nu siger jeg det igen. True, ikke? Altså, ja, men nu er det faktisk... True. Det er sandt. Altså det er altså vi må. Jeg har lige ikke været true. Nej, lige præcis. Men altså nu er det faktisk også okay at være ægte i alle henseender. Så det skal det ikke være dogme ægte. Mm. Men så skal det ikke være, at du kun må spille nogle gange, hvis det bliver dogme 97, hvad det hedder, det der, de der regler der. Men altså det var så mange regler, man ligesom satte op for sig selv hele tiden underbevidst. Og egentlig gjorde det bare, at man blev uærlig, fordi de ting, som jeg blev inspireret af, var nogle gange noget, som jeg tænkte, det må jeg ikke sige. At det er fy. Ja. Og det var, vi har egentlig alle fire gået rundt. Der var ikke fordi, der var en eller anden, der var tårerholder og sagde, nej, du må ikke sige det der. Nej, nej. Men det var ligesom bare alle, der havde gået rundt, fordi det skulle være det der smadre, hive spaden i stykker. Det er jo nogen, der har været i Thailand, og så lige pludselig, så var der nogen, der skulle have læderjakker, og så kom hjem og så være cool, ikke? Og så var det bare, alle sammen skulle have sorte læderjakker. Men det er også sorte læderjakker, super fedt, men det er også meget fedt at have en blomster skjorte inden under en sort læderjakke. Mm. Eller en hvid læderjakke. Eller, altså, paletter og sådan noget nice noget. Mm. Altså prøv at se vores lysmand der med de der guldpalietter der, han har fået på sin sko og sådan en. Ja, ja, og zebrabukser og alt muligt godt. Altså ikke ægte zebrabukser. Vi går ind for dyrevelfærd. Ja, det gør vi. Men det rejser man godt med showen. Ja, vi går ind for dyrevelfærd. Det er konventionen. Vi går ind for Silk, vi går ind for dyrevelfærd. Ja. Et bredt, jeg vil sige, at vi bruger et bredt spekter af følelser og indtryk. Altså jeg det er jo igen meget subjektivt, og det kommer også an på, jeg synes det er fedt, at vi giver hinanden og os selv plads til at føle akkurat det, som skal være rigtigt med de her numre. Jeg tror, oftest har det noget at gøre med at have en eller anden form for indre vision om fuldstændig klart defineret atmosfære. Andre gange handler det om fuldstændig konkrete billeder. Ja. For eksempel lad os sige Drive. Ja. Altså selve sangen Drive og selve teksten til Drive kom egentlig af nogle fuldstændig tydeligt definerede billeder. Altså af en landevej, vinden på en smuk dame, der sidder siden af, og støvet ørken. Eller mand, det kan det også være. Men altså lige det her tilfælde, en dame. Ja, det var billedet, ikke? Og den blå himmel, og så kører ud af landevejen. Og det der billede, de billeder, de synes jeg bare havde en meget, meget tydeligt defineret følelse. Og så faldt teksten ligesom bare på plads af sig selv. Altså så kom teksten i forhold til at beskrive den her følelse ud fra de billeder. Så billederne blev faktisk følelsen, ikke? Jo. Der synes jeg, det er meget forskelligt,
Men det er det, der er fedt ved den måde, vi skriver sange på nu, eller som vi altid har gjort, som er det der med at mærke individuelt. Ja. Det her nummer og den her atmosfære giver os, og så ligesom, så har man alle sammen lige pludselig noget, man kan putte ind i den her følelse, som man har helt individuelt. Ja, og så fordi at vi bare kender hinanden så godt, ikke? Altså sådan rigtig klassisk, altså min boyband, vi kender hinanden rigtig godt, ikke? Altså, men det er mere bare det med, at når vi bruger så meget, vi har så meget tid, vi har så meget altså fælles. Så det der med, selvom du godt kan have den der individuelle følelse, så lige pludselig, så føler man den sgu alle sammen, ikke? Altså, jo, fordi at man ligesom, fordi man kender hende, når man kommer på, man er på bølgelængde og sådan noget, ikke? Jo, så det ikke er bare lige, okay, det kan godt være, det hedder drive, men du synes, det skal handle om, at du vil gerne have den hen, og det der med at køre ud af landvejen, slippe det hele og sådan noget, men jeg vil gerne have, at det skal handle om at bare køre ting i smadre, eller et eller andet monster trucks eller sådan noget. Det er jo ikke det, er jo ikke det. Altså man klikker jo ligesom ind i den der monster truck, det er nice. Ja, ja. Men det der med, at man ligesom fælles, at vi fælles ligesom sådan fanger det der, det er bare, det er sådan en ubeskrivelig følelse, ikke? Og det er totalt creme, totalt Ferrero Rocher. Altså, at du ligesom, at man ligesom føler noget, sådan, det er sådan helt underligt, det der med, at man uden at nødvendigvis skulle sætte ord på det andet, end at du vil gerne den retning der, men så kommer man også den retning. Ja. Altså, fordi at man ligesom er sådan en enhed, ikke? Ja, helt bestemt. Altså, organisme. Fuldstændig. Og det kan jo... Det der, den er jo nogle gange svær at forzone, altså i hvert fald forbundet de der forskellige indtryk, fordi jeg synes, det der ofte er en del af vores, kreative rejse per sang, det er jo det der med, at hvis der er en, der er kommet med en idé, eller en skitse, eller en eller anden form for en eller anden, et udpluk af en idé til en større sammenhæng, så får alle med det samme en følelse, og alle får med det samme en idé om, hvad skal det her være. Ja. Og der kan man jo nogle gange godt gå forbi hinanden, ikke? Altså der kan jeg høre, okay, det her det er en sang, der handler om noget meget sørgeligt. Eller det her, det får mig nogle sørgelige følelser af mig. Og så nogle andre, der kommer og siger, det her det er fandme partytracket, ikke? Det er her, der skal danses, hvor at, så skal man lige finde ud af, hvad er næste skridt at tage med. Jo. Men jeg synes altid, vi rammer sådan ligesom ind i, at fordi at man ligesom er så meget på bølgelængde, ikke? Altså, jo, så får man ind, men det er rigtigt nok, ja, det kan jo godt ligesom starte et sted, og så, hvad føler vi sammen, du? Jeg ved ikke rigtigt, hvad det skal betyde, det der, men altså, det er jo også det der flydende. Men det er sådan der. Ja, det er sådan der. Det er sådan der. Men jeg tænker lidt, altså, har du en følelse af, at der er sådan, et eller andet, hvor vi har fundet et sted, hvor vi bare har forbundet så meget, og tænkt, det her, det bruger vi? Altså, det vi bruger, eller et eller andet, hvor vi har tænkt, det her sted, det har inspireret os kollektivt, det er noget, vi har gjort sammen, for eksempel. Har du den følelse? Men jeg tror, det er sådan et, det er the happy place, altså så at sige, ikke? Altså, det er ikke et decideret sted, men det er sådan en følelse af nærvær. Altså, jeg synes også selvfølgelig, at nogle gange, når man har arbejdet intensivt i studiet, så sker der bare nogle ting også, ikke? Altså, det handler meget om det der, når vi sådan er sammen intensivt. Så sker der noget, og det kan jo så være, om man er på stranden, eller om man sidder på Tansborg på bodega og rafler for hårdt derud af, eller et eller andet. Ja. Eller sidder og rolfer til Comedy Zoo, eller sådan noget der, ikke? Altså, det har jeg aldrig gjort. Men altså sådan nogle, altså det der, det er lige meget, stedet er ligegyldigt, men det er den der følelse, når man så ligesom intensivt gør noget sammen. Altså, ja. Det er der, hvor jeg ligesom føler, at så, og det behøver ikke at være noget med musik at gøre heller, men det er sådan, man kan drage på det, altså. Altså bare nogle gange, det er det med, nu har det været. Da man var i sin unge, der er, så fuldede man sig jo rimelig meget, ikke? Altså sådan, det gør jeg nok stadigvæk. Men det der med, at man bare var intensivt sammen, og havde en eller anden, du ved, sådan helt boblen. Kan du huske boblen? Boblebilledet. Man altid, man var inde i boblen. Du er ved at være boblebillede. Kan du huske boblebillede? Vi snakker altid om boblebillede. Vores boble. Er det der, hvor jeg har munden? Ja, hvor du har mundkussen der. Mundskæg? Ja. Nej, okay, det var sådan. Det var lidt, men boble, ja. Okay. Men man er inde i boblen, man er inde i boblen. Billedet er også et sted. Ja, når man er inde i boblen. Ja. Og andre ikke nødvendigvis forstår, hvad det er, man snakker om. Jeg synes, at vi er rigtig dårlige og gode til at arbejde, når vi er virkelig presset. Ja. Har du tænkt over det? Altså jeg tænker, nogle gange så tænker man, nu har vi det her nummer, vi er lige ved at knække koden, nu skal vi finde nyt, og så bliver vi pisse dårlige. Ja. Så bliver vi virkelig dårlige, og så lige efter vi har været rigtig, rigtig dårlige, så bliver vi pisse gode igen, ikke? Ja, det er rigtigt nok. Fordi man skal igennem det der, hvor vi er dårlige, fordi vi er meget uenige om, hvad der skal ske med det her nummer, og så bliver vi sådan, jamen det synes jeg ikke, og det synes jeg ikke, så ved man ikke, hvad man synes, man siger bare, at man ikke synes det. Og så lægger man det lige på. Og så lige pludselig, så kommer den. Fra en eller anden, eller fra en eller anden stemning, eller fra øvelokalet, altså det er jo også et sted, der ligesom bare, når man er derude og siger, nu kører vi, og arbejder vi, fordi vi, det er ikke fordi vi skal skrive et nummer, det er fordi vi slet ikke kan bære ideen om, at
det er så fedt det her, ja. Og vi kan bare ikke blive færdige. Og ikke? Det ikke må blive færdigt. Ja. Vi er altid bedst lige efter, at vi er dårlige. Ja, det er faktisk rigtig nok. Det er synes jeg. Smukt. Men det ved jeg ikke. Ja, tak. Ej, men det er rigtig nok. Det er fuldstændig rigtigt det der, men når man lige lægger det på hylden. Og så faktisk, når man så vender tilbage lige pludselig, ikke, så er det rigtig pisse dårligt lige i starten. Ikke? Men så lige pludselig så har man jo fundet ud af, hvad er grundessensen. Altså, hvad er grundessensen? Hvad er ideen faktisk med det her nummer? Fordi man er altså virkelig god til at bygge på. Og så til sidst, så har du 20 lag på lagkagen, ikke? Men de er 80% af dem, så er de lavet af gode intentioner. Men altså, du kan... En lort kan du godt komme glimmer på, men det er stadig en lort med glimmer på, ikke? Altså, jo, det er sådan, men altså, du kan godt stable dem op, og så til sidst så ligesom, tager du ud, så det går glimmer der tilbage, ikke? Jo. Altså, hvis du ligesom skræller lidt fra... Så har vi fjernet Orkhams lorten. Ja, fjernet. Ja, men det er jo ikke lort idéer, vel? Det var bare billedet var... Ja. Forfejlet. Så det er det. Vi fjerner, vi skiller glimmer fra lort. Ja. Sidder tilbage med glimmer. Ja. Sidder ved siden. Perfekt sorteret. Kvadratisk praktisk. Super god. Ja.